Her er en direktør. Han har svært ved at danne sig et overblik over nøgletallene i sin virksomhed. Så hørte han om Power Analyze fra Amesto. Så nu kan han nemt se alle nøgletal. Og når han finder en afvigelse, har han mulighed for at lave drill down og identificere præcist, hvor den er gal. Power Analyze er en Microsoft Power BI-portal, udviklet specielt til dig, som har Visma Business eller Visma Net. Løsningen er en færdig pakke med de vigtigste rapporter, som du måtte have brug for, tilgængelig på alle platforme, tilpasset forskellige roller, f.eks. bestyrelse og ledelse, økonomiafdelingen, salgsafdelingen, afdelingsledere og projektledere. Med denne markedsledende teknologi får virksomheden en brugervenlig løsning med enkel administration, bruger- og adgangsstyring. Power Analyze. Kom hurtigt i gang og få dine Visma-data tilgængelige i skyen.